De SARS mål 3-2, betyder det, at returkampen det bliver en let walk-over for jer? Der findes ikke noget let her i livet, men det er klart, at det sidste mål gør, at OB skal vinde 2-0. Og det er svært på Bernabeu. Bernabeu 2 uger senere. Carsten Hemmingsen sparker uhemmet på alt. Det giver ofte gevinst, Canizares er heldig. 0-0 ved pausen. Real Madrid er spillemæssigt dominerende som i første halvleg. Michael Laudrup i driblehumør. Amavisca får muligheden. OB'erne er heldige. Valdano har problemer. Der mangler 19 minutter. OB'erne chokerer. Ulrik Petersen til 1-0. 20 år. Kold og kynisk. Michael Schönberg. Helt godt, men altså, det er flot at gå herned ved en 2-0, det er fantastisk. Okay, det er jo. Første gang, jeg har tabt sådan nogle kampe, og det bliver nok heller ikke sidste gang, så jeg har prøvet det, men derfor er der altid en umiddelbar skuffelse, men når der så er gået et par dage, så går det væk igen.